Altså, som jeg siger, jeg synes, hun er en gutterkvinde. Ikke? Altså, jeg elsker, når mennesker, de ikke er bange for at mene noget i verden, ikke? Og har en holdning til verden. Og så kan jeg kan godt lide, at hun er socialt engageret. Ja. Det synes jeg er enormt stærkt. Jeg vil sige, det der med, at hun flytter sig, det er jo altså, det sker jo med alderen, at man flytter sig og forstår, hvad er der. Når hun er blevet ældre, og hun har fået børn og sådan noget. Lad os prøve at høre, hvad hun selv siger, Pernille. Nu må du godt komme ind.